vi tror, vi kan høre hyletonen nu, og det er jo den, der er det afgørende for, om vi får en spring nummer 2. Kommer det? Det ser sødt ud. Ej, kæft, mand, det er sindssygt. Det er sådan lidt anderledes uden den anden. Ja, ja. Kæft, mand. Skal lige have røgen med her, dog? Det faldt altså mærkeligt. Ja, det den gjorde der det. trappen der bag, eller elevator. Om de er tilfredse i hvert fald. Kan man se. Skal lige have skyerne med her. Så? Hvordan lukker man det her? Jeg kan ikke forstå, at de skal væk, de mennesker, der bor derovre. Ej, jeg er helt... Op at stå, det er den modsatte vej. Men jeg påstår. Nå. Prøv at se det billede af Tola. Ej, hvor sejt. Ej, må jeg se? Ja, ja. Ej, det skal du altså lige sende til mig.